Jeg hedder Lene Beyer, og min mand Anders og jeg, vi har købt det hus herinde, og vi har lige præcis lige fået nøglerne nu. Vi drømmer om at få et liv herude, hvor vi bor i et hus, der er færdigt. Så, nu skal vi lige tage stenen af. Nej. Hvad er det, vi har rodet os ud i? Vi drømte jo om at finde en smadret kasse, som vi kunne lave om. Økonomien stikker fuldstændig af. Så skal det blive en lille smule dum. Prøv lige at se vores hall nu. Man kan virkelig fornemme hallen, ikke? En fælles drøm bliver til virkelighed. Beyer bygger 29. maj på TV2 Fri.